Jeg har med derude. Jeg vil bare lige vise en idé til, hvordan man kan lave sådan en push-up bar. Det er nok primært, hvis man er i elbranchen eller VVS-branchen der. Det her det er i hvert fald min udgave af en, som jeg synes er rigtig god og holder rigtig godt. Den ser så sådan her ud. Og den er vist lavet med det, man kalder for pendler. Altså det vil sige dem her. Og det er egentlig nogen, som der var kasseret i, altså vi var færdige med et projekt. Og så tænkte jeg, det var da lidt synd. De kunne da vist godt genbruges. Og så valgt spurgt lige smeden, om jeg ikke lige kunne få et lille stump vandrør. Og så har han så givet mig sådan et meget fint stykke her, som jeg så har sat fast med noget bøjlebånd og nogle selvskærende skruer, eller profilskruer med boreforsats, om man vil. Heroppe, nu er det jo så betonelementer, der er imellem etageadskillelserne. Og heroppe, der kan man så se ekspansionsbolde, som jeg så har valgt at sætte fast. Og så her, der er der så en skive, ikke? Men ja, jeg tror selv, træ er svært over, ved de mennesker kan sidde på der uden problemer. Så det er meget fint. Ja, tog det du.